Så kører vi så med Mont Ventoux i baggrunden her, og vi er ude på 6 km, og benene har det godt, men det er ikke sikkert, det er bare ved. Men god tur, det bliver det helt sikkert. Der er rigtig god stemning, og folk er klar. Der er simpelthen cykler for millioner her. Så selvom jeg synes, jeg er en fed cykel, så er jeg ikke helt med oppe i toppen der. Nå, jeg tager en stavelsesprøve senere. Så er vi 7 km inde, og benene har det stadig godt. Der er begyndt at være en lille smule stigning. Det må vi tage derude, og tårner vi skal op og vende. Drukke en lille smule energidrik, og ellers er vi godt mod. Der er god opbakning på ruten, og vejret er fantastisk, 21 grader. Så vi vender tilbage, når vi når lidt længere opad. Små 30 km inde. Benene begynder at gøre lidt ondt. Solen skinner, og der er ikke mange, der siger noget. Tempoet er kommet lidt ned, men det går stadig godt. Svært at sige her, men det går temmelig meget opad. Tempoet er i snit nu omkring 10 km i timen. Der ikke er meget energi. Der er ikke for at holde den kørende her. Om ikke andet, så giver det mig en tro på, at jeg har overskud. Vi er 30. Det var 30 inden. Jeg tager en status senere. Her video, vi er 35 km op nu. Der er små 4 km til toppen. Og vi har lige været pitstop. Men fået lidt frugt og lidt at spise. Begynder at kunne mærke sig i benene. Men dejlig tur. Min nye norske ven, han kører deroppe i den grønne til venstre. Vi fulgte så hele vejen nedfra. Vi begynder udsigten også at være alle pengene værd. Kører nu 12,5 km i timen. Temperaturen er dalet lidt. Nu er vi omkring 14 grader, 15 grader. Og deroppe bagved er spiret. Det er lange 5 km. Se om jeg kan komme op til min norske ven. Vi ses på toppen. Så nærmer vi os toppen. Der er 2 km igen. Og luften er begyndt at blive en lille smule tynd. Men det er dejligt, og vi er glade. Jeg har nu lagt min norske ven lidt bag mig. Men jeg tænker, han pynser på en overhældning her. Der er stadig meget langt op. Udsigten er formidable. Folk er begyndt at stå af. Men det er nok en punktering. Vi ses på toppen. Så er vi til Mont Ventoux. Benene har det godt. Og der er travlhed her ved få fotografi her. Nå, men vi når op i en tid på 2:36:42. Og jeg var kun af cyklen en enkelt gang, lige for at slå et streg. Vi kan se, at der er fantastisk udsigt. Det var en super god tur. Nu skal vi lige have en trøje på, lidt at spise, og så er der noget snedkørsel. Håber vi selvfølgelig at overlever. Det må jeg passe på. Vi ses dernede af. Så starter nedkørslen, og det er fuldstændig sindssygt stejlt der her. Det er lidt svært at se på video måske. Vi har sne liggende heroppe på bjergtoppen. Der er 2 km ned, og folk er begyndt at køre. Jeg håber, jeg drejer rigtigt og ikke kører ud på 170 km ruten.
Det tror jeg ikke, jeg har krudt til. Så, men tak Morten Ventoux for denne gang. Vi ses på bunden. Så er vi ude på 70 km. 71,5. Og Morten Ventoux er overstået, nedkørsel er overstået. Men der skal nogle lidt giftige stigninger her på 10%. Der er rigtig mange punkteringer. Jeg er sluppet. Og ja, vi ses senere. Jeg er træt nu. Og sidste stigning her. Så der er lidt under 10 km tilbage. Jeg er fuldstændig flad. Det er lidt slik her og lidt vand. Og nu skal vi ud på en rimelig hasarderet nedkørsel her til sidst mod mål. Og næste stop, så bliver det Christine. Jeg glæder mig.